alle sammen. Ja. I dag har jeg simpelthen tænkt mig at lave en What's in my backpack. Yes. Så altså, der er sådan en masse fede ting i, som jeg håber da, som de er fede, ikke? Og grund til, at jeg ikke har lagt videoer i mega lang tid, altså bortset fra den der lille video også, men altså, hallo. Det er fordi, at jeg var på ferie, og så nåede jeg sådan lige sådan ikke, at så havde jeg sådan ikke tid til at lægge videoer, så det må jeg seriøst virkelig undskylde. Jeg havde bare sådan stress, og jeg havde ikke mere plads på min telefon, og det hele det kiksede bare. Men jeg håber i hvert fald, I kan lide den her video. Og ja, så håber jeg bare, at I vil nyde den. Det her, det er så min skoletaske. Den er grå, og ja, mærket det er sådan det der icepack, eller sådan, ja. Og så udenpå, der har jeg sådan en lille sko her. Sådan en lille sko. Altså, en bøske, ikke også? Ja, men den er ellers grå. Ja, så den er sådan virkelig grå, fordi jeg fik den i år. Ja, først så har jeg sådan en lomme, sådan her foran, ikke sådan eller. Så den åbner jeg bare sådan. Vi kan bare starte med foran. Så først så har jeg mit vand her i. Ja, I kender nok ikke mærket, vel, men altså det er fordi, at det er tysk. Jeg købte flasken tysk vand. Så det er bare min vanddunk. Så har jeg en lille muslibar her, som hedder Corny Bæk. Ja, det er bare sådan en snack til, hvis man bliver lidt sulten i skolen. Og så har jeg sådan et engelsk hæfte, som bare sådan bruger til engelsk. Det er faktisk for sidste skoleår, men altså, ja, jeg har det bare med alligevel. Og så har jeg åbenbart sådan en tiger, der flyder dernede. Det er en tiger, ja. Og så har jeg bare sådan en vinkelmåler her, sådan. Og så har jeg en lommeregner fra Texter, som vi bare sådan fik, sådan for alle sådan på vores skole i hvert fald. Jeg ved ikke, hvordan det er ved jer. Den ser sådan her ud i hvert fald. Og så har jeg også lige en passer. Det skal man jo have med. Yes. Ja. Så kan vi gå til det næste rum, for jeg tror faktisk ikke, der var noget. Jeg har ikke så mange ting endnu. Ja. Jeg har kun gået i skole i min uge. Det næste rum, der har jeg også en H&M-pose. Det er fordi, at jeg har ting, som skal i mit skab. Jeg har sådan for eksempel sådan sticky notes her. Den tager jeg så i mit skab, og sådan, som man kan skrive på. Jeg har bare lige taget det med hjem. Sådan. Og så har jeg sådan nogle her. Jeg har sådan taget nogen af, ikke også, fordi resten bruger jeg på mit værelse. Det er sådan til at hænge. Sådan der. Det er mega fedt, synes jeg. Ja, det vil jeg bare sådan lige have med hjem igen. Og ja, selvfølgelig har jeg mit penalhus af. Hvem har ikke et penalhus, ikke? Det ser sådan her ud med hjerter og sådan lidt stjerneagtigt noget. Jeg vil så gerne have det nyt. Det er så sådan, wow. Jeg har haft det i 2 år nu. Det er bare nok. Jamen, der har jeg bare sådan blyanter i. Og så heromme, der har jeg highlighters. Og ja, highlighters, det er dem her. For Faber-Castell. Og så har jeg sådan en lineal. Og så har jeg en blyantspidser, og ja, alt muligt forskelligt. Så 4 highlighters, USB-stik, bare sådan alt muligt. Og til sidst, så har jeg en pose her igen, hvor mit stik er til computeren. Ja, det larmer sådan lidt meget, men altså, det er sådan et stik. Altså opladet til computeren. Så. Ja, det var faktisk også den lomme. Tihi. Så hvis vi går sådan den øverste lomme her, som er den sidste. Og det er sådan der, hvor jeg har alle mine bøger. Men først, så har jeg sådan en kalender. Ja. Bare sådan en kalender. 14-15 sådan. Som bare sådan, så sådan her, hvor jeg skriver mine lektier. Altså først er der sådan nogle klistermærker her, man kan klistre på. Og sådan nogle klistermærker her, man kan klistre på. Og ja, så står der bare sådan ting ude i siden, og det er faktisk der. Og så står der faktisk her i dag, den 15. Der står der, det er 2 år siden min morfar døde.
Det er sådan lidt træligt. Ja. Men ja, min mor var død for 2 år siden. Men nok om det. Det er sådan lidt. Den ser sådan her ud, og jeg har købt lige bog i det, hvis der er nogen, der skulle være interesseret. Så har jeg sådan en kæmpe mappe her, ikke også? Ja, en kæmpe mappe. Så hvis man åbner den, så er der bare sådan alt muligt. Sådan, oh my god, hvorfor er den ikke krøllet? Oh my Jesus, hello. Cool. Men der står sådan en fag her, hvor du så har jeg sådan et skoleskema og en plastiklomme i jer og sådan. Ja, der tager jeg sådan alle mine ting ind, sådan hvis der er sådan alle mine papirer og ja, alt muligt. Ja. Det er jo min lille mappe her. Og her har jeg åbenbart et tyskhæfte, som sådan er lidt bøjet. Det er ikke så fedt. Det er bare sådan et tyskhæfte. Jeg har sådan ikke alle bøger her i, fordi man skal jo ikke have bøger med sådan. Ja. Så har jeg sådan nogle hæfter, som faktisk slet ikke skal ligge her i. Og så har jeg min læsebog, mit bonkehjerte. Ja, og så har jeg sådan en masse hæfter, så den kan faktisk godt komme ind igen. Så har jeg min Jeg har min samfundsfagsbog. Ja, min samfundsfagsbog har jeg i. Og så er der sådan en lomme her, sådan, hvis jeg sådan kan se det der lomme. Undskyld, min hund kommer. Sådan lige her. Lige der. Jeg har faktisk klippet den. Er den ikke sådan? Ja, det er min hund. Men i den her lomme... I den her lomme, der skal min computer være. Men ja, min computer, den er sådan lidt til at... ja, den bruger jeg faktisk lige nu. Ja, så det var faktisk alt det, der var i min skoletaske. Ja, det var alt, hvad der var i min skoletaske, og jeg håber virkelig, I kunne lide den her video. Og jeg håber, jeg får sådan noget mere, sådan bare sådan 5 abonnenter mere. Det kunne gøre mig helt vildt glad, men altså, det må I jo om. Og hvis det er, I har lyst, så kommenter, hvad I vil se næste gang. Og hvad det er, jeg skal gøre bedre, for at I kan lide min kanal. For jeg ved det ikke rigtigt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre, for at jeg får sådan lidt flere likes eller sådan et eller andet. Men skriv i kommentaren, og så like lige en gang, hvis I har lyst. Yes. Yeah. Okay. Ja. Og så subscribe. Like, subscribe og kommenter, hvis der er noget, I gerne vil se næste gang. For det er jo ikke mig, der skal bestemme sådan, hvad jeg skal lave til jer, fordi altså, det er jo sådan ligesom jer, der skal bestemme, hvad I vil se sådan. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Ja. Sådan, you know what I mean. Altså, den er bange for en pose. Ja. Men like, subscribe og kommenter, hvad I gerne vil se næste gang. Og hvis I synes, jeg skal lave en roomtour eller en make-up samling, så kommenter det nede i kommentarboksen. Ja, men ellers så ses vi i min næste video.